der sker jo sådan noget magisk i en valgkamp, at der skiller partierne sig fra hinanden. Man deler sig efter anskuelser. Og så ser det lige sådan, hokus pokus, så skal de sidde i en kommunalbestyrelse og arbejde sammen. Og hvordan får man lavet det? Og det er sådan ret usædvanligt, at man har et demokrati, hvor man har en organisation, der simpelthen er lavet til, at man rekrutterer folk, der er så uenige som muligt. Altså, det er ikke noget af enhver arbejdsplads, vi kunne kapere. Du lytter til Københavns Universitets seneste forsøg på at forklare verden. Sammen undersøger vi, hvad vi ved, hvad vi ikke ved, og hvad vi diskuterer endnu. Velkommen til Verden forsøgt forklaret. Velkommen til Verden forsøgt forklaret. Programmet, hvor vi prøver at forklare verden gennem videnskaben af alle slags, og undersøge både, hvad vi ikke ved endnu, hvad vi ved, hvad vi stadig diskuterer. Og det gør vi foran jer, live-publikummet her i biblioteket. Jeg hedder Lotte Folke. Jeg vil gerne byde velkommen til dig, Lene Holm Pedersen, professor ved Institut for Statskundskab ved Københavns Universitet. Lene, du har lige været ude i landet og møde nogle af de nye politikere. Ikke de nye politikere, der lige er kommet ind i Folketinget, men de nye politikere i kommunalbestyrelsen. Hvorfor har du det? Ja, det er fordi, vi havde et kommunalvalg i 25. Og når man bliver valgt ind i en kommunalbestyrelse, så kommer man i sådan en slags politikerskole. Og det hedder Kattegat-kurset. Og der har jeg så taget Kattegat-kurset for nyvalgte 3 gange. Det er måske ikke lige sådan oplagt, at man skal tage tingene om 3 gange for at blive professor. Så det er ikke det, man bliver professor af, men det er, at man får faktisk enormt meget viden. Nogle gange, når man forsker, så er det sådan, at man kan sige, som man spørger, så får man svar. Så derfor så kan det være super spændende at sætte sig ned i en politikerskole og se, hvad der sker. Og så får man ligesom øjnene op for en hel masse ting, man simpelthen ikke vidste foregik, når man skulle lære at være politiker. The unknown unknowns, som Donald Rumsfeld ville have sagt. Yes. Lene, vi skal høre om din forskning. Vi skal også høre mere om, hvad du har taget med dig hjem fra Kattegat-kurserne. Men jeg kan alligevel ikke lade være med lige at spørge dig nu, hvor vi lige har haft folketingsvalg, om du så noget derude, som på en eller anden måde forvarslede dig om nogle af de bevægelser i politik, vi lige har set gå i gang ved folketingsvalget? Ja, altså der sker jo sådan noget magisk i en valgkamp, at der skiller partierne sig fra hinanden. Man deler sig efter anskuelser. Og så ser det lige sådan, hokus pokus, så skal de sidde i en kommunalbestyrelse og arbejde sammen. Og hvordan får man lavet det? Og det er sådan ret usædvanligt, at man har et demokrati, hvor man har en organisation, der simpelthen er lavet til, at man rekrutterer folk, der er så uenige som muligt. Altså, det er ikke noget af enhver arbejdsplads, vi kunne kapere. Så hvis man ligesom skal have den her organisation til at fungere, som er sammensat på baggrund af uenighed, men som alligevel skal samarbejde om at løse nogle samfundsmæssige problemer i en kommune og arbejde for et fælles bedste, så kræver det noget. Og det kræver simpelthen en dannelse af demokratiske normer, og normer for, hvordan man opfører sig, hvis man skal kunne arbejde sammen. Og det er super fascinerende at se på. Mm-hmm. Det er også ret fascinerende at se på for os andre. Det er det, vi kan følge med i medierne. Vi skal høre mere om, hvad der sker i den proces. Men først, Lene Holm Pedersen, vil jeg lige sige lidt mere om dig. Du er som sagt professor ved statskundskab her på Københavns Universitet. Du beskæftiger dig blandt andet med den sådan offentlige forvaltning og de vilkår, som de her politikere nu skal ind og være politikere i, og også de embedsmænd, de skal få tingene til at ske sammen med. Og så er du også med en af de 5 forskere, der har stået i spidsen for den nye magtudredning. Og hvad er det lige, en magtudredning er? Ja, en magtudredning, det er sådan en særlig nordisk tradition, som vi roligt kan være stolte af, fordi den handler sådan set om, at Folketinget beder nogle forskere om at se sig selv i kortene.
Så det er lidt ligesom at få bilen på værkstedet og sige, er der nogle steder, vi kan sætte skruetrængeren ind? Er der noget, der er løst? Men det er jo ikke så tit, bilen selv kører hen på værkstedet. Altså, så er den sikkert heller ikke sjovere at få stukket skruetrækkeren ind. Men det tør vores politikere godt. Og så siger de ligesom, kan I prøve at lave et arbejde, en udredning, hvor I prøver at sige, hvor er udfordringerne for demokratiet, og hvad er det for nogle forskydninger i magten, der påvirker vores demokrati. Så det er det arbejde, vi laver sammen med nærmest 200 forskere, der er involveret i det. Det er sådan et eftersyn. Og hvornår er det senest, der var en? Den sidste udkom i 2003. Ja, så det er sådan et 20 års eftersyn. Ja. Udover at være med i styregruppen for magtudredningen og det her store demokratiske og demokratitjekkende projekt, så har du jo også din egen forskning, som både baserer sig på det, du lavede i forvejen, men som du så også har inddraget i magtudredningen. Og der har du haft fokus på, hvordan magten ligesom har ændret sig, hvordan den måde at operere på har ændret sig siden sidst herude i kommunerne. Prøv at ridse lidt op for os, hvad det er, der har ændret sig der. Ja, hvis man skal sige noget om, hvordan noget ændrer sig, så er det lidt sådan sammenlignet med hvad. Så hvis vi prøver at tænke tilbage til tiden, hvor sidste magtudredning kom, der havde der været en kommunal reform i 1970. Og hvis man så på de ændringer, der var sket der, så var der sket i hvert fald 2 ting, der er meget interessante. Ikke? Og det ene er, at man havde ligesom sørget for, at dem, der bestiller musikken, de også skulle betale for musikken. Og det er sådan økonomistyringsmæssigt smart, fordi hvis man ikke selv betaler for den musik, man bestiller, så bestiller man rigtig meget musik. Også efter man er faldet i søvn og ikke kan høre den længere. Så det der med at få det ordnet, så det hang sammen, så får man ligesom, at den, der beslutter noget, også har ansvaret for at skaffe pengene til det. Det kan vi godt lide. Vi kan godt lide, når beslutningsmotoren og ansvarsplaceringen ligesom går i gear. Og i en kommunal sammenhæng, så betyder det, at man omlagde økonomistyringen fra refusioner, hvor man ligesom får en betaling per stykkeenhed. Så hvis man bevilger en førtidspension i kommunerne, så er det staten, der betaler for det. Det er den nogenlunde stadigvæk i høj grad. Men altså med mange flere ydelser var det dengang. Og så laver man det om til bloktilskud, hvor man giver kommunerne en stor blok penge, og så må de selv finde ud af at prioritere det. Så det er den ene ting, man fik gjort. Det var det her, dem der bestiller musikken, betaler for musikken. Man gjorde også en anden ting. Og det handler ligesom om, hvad er sammenhængen mellem magt og ansvar, ikke? Og den anden ting, man gjorde, det var, at man lavede kommunerne større, sådan at en kommune kunne have en skole eller et plejehjem. Og det betød, at dem, der ligesom havde plejehjemmet og stod for at levere servicen, det var også, dem, der besluttede den der service, det var også dem, man kunne stemme på i kommunen. Så på samme måde, så fik man ligesom etableret sådan en gearing mellem beslutninger og ansvar, hvor beslutninger og ansvar hang sammen. Og det var ligesom det, der var situationen sidst. Og det giver jo utrolig god intuitiv mening, det du beskriver her. Altså, der er gode grunde til at træffe sådan nogle beslutninger for, hvordan kommuneøkonomier ligesom skal drives. Det kan man jo godt forstå. Man skal ikke sidde og bruge penge, man ikke har. Men det udmønter sig så også på nogle måder, som faktisk ændrer ret meget magtrummet eller oplevelsen af, hvad man kan gøre i en kommune. Hvad er det, der sker med det? Ja, hvad er det, der så sker i årene efter? Og det er jo nogle gange sådan noget, så lever man jo ligesom i det, og det sker lidt efter lidt, og så når man stopper op og ser, så tænker man, der skete faktisk en hel del. Og det er derfor, man skal lave magtudredninger. Ja. Så hvad skete der lige siden 2003? Ja, der skete det, man fik en strukturreform, hvor man slog antallet af kommuner sammen, så man har 98 i dag. Samtidig så placerede man ligesom nogle nye opgaver ned i kommunerne. Det ene nye opgaveområde, man fik, man fik flere, men også det specialiserede socialområde var et, man i høj grad fik. Man fik også nogle opgaver fra amterne, miljøområdet, og så var der samtidig en beskæftigelsesreform, så man fik også beskæftigelsesområdet. Så hvor man ligesom har sådan noget kernevelfærd, der er daginstitutioner, skoler, ældre, så fik man nu også nogle områder, der sådan regelmæssigt, lovgivningsmæssigt var mere finmaskede,
og hvor der i højere grad simpelthen er en stærk indholdsmæssig styring. Så der kunne være flere frihedsgrader, selvfølgelig en rammelovgivning for kommunerne på skoleområdet, men stadigvæk mere manøvrerum for, hvad man kunne beslutte lokalt. Der er ikke det samme manøvrerum på det specialiserede område, fordi man for eksempel kan sige, at hvis du har nogle bestemte behov for hjælp, jamen så har du også nogle rettigheder til at få den hjælp. Og det skal kommunerne efterleve langt hen ad vejen. Så det er den ene ændring. Det handler om den indholdsmæssige styring. Og det betyder vel, bare lige for at forstå det, så betyder det vel også, at et byråd, klart, det skal ikke overskride folks rettigheder, men det betyder så også, at det ikke kan styre en stor del af udgifterne, fordi folk ligesom har ret til, at kommunen bruger de penge på dem. Okay. Lige præcis. Altså, så når man så har sådan en blok tilskud, hvor man skal prioritere indenfor, og har en række forskellige områder, så kan der være nogle af de her områder, hvor man egentlig ikke rigtig kan bestemme så meget selv. Og hvis de vokser, jamen så kan det nødvendigt, så må det gå fra de områder, hvor man i højere grad kan prioritere. Og det er det, man kan se i kommunerne, at man har stigende udgifter til det specialiserede socialområde, for eksempel, og så må man så skære ned på de andre områder. Ja. Og så er der så et loft også for, hvad man må. Ja. Og som er nyt. Så det er ligesom den ene ting, det er, hvad for nogle opgaver putter man ned i kommunerne. Det ændrer sig meget. Det andet, der ændrer sig, det er rammerne omkring kommunernes økonomi. Og det sker efter finanskrisen. Så vi har ligesom en finanskrise, der kommer et beslutningsvindue, og så er der et finansministerium, som er dem, der ligesom varetager hensynet om, at de offentlige budgetter hænger sammen. De kommer også på banen, og man får vedtaget en budgetlov. Så man har lidt et problem i forhold til, at man overskrider nogle budgetter, og så får man lagt det her, lavet en budgetlov, og det betyder, at man får lagt et loft over, hvad for et serviceudgiftsniveau kommunerne må have, og hvad for nogle anlægsudgifter de må have. Så der bliver simpelthen lagt et nyt loft over udgifterne. Og så har man også et skatteloft på varierende måder. Man får det i høj grad de sidste år, hvor man så får indført det på den måde, at hvis en kommune sætter skatten op, så skal den betale 75% af det til staten det første år, og derefter 50% og 50% og 25%. Så hvis nu jeg er borgmester og siger, hey, jeg synes, vi skal have nogle bedre skoler. Hvis du nu giver mig 1,75 kroner, så kan jeg så bruge 1 krone. Ikke? Så er det ikke særlig attraktivt at sætte skatten op. Så det gør kommunerne de facto ikke. Så den der kæmpe forestilling om, at kommunerne kan prioritere mellem skatter og velfærd, det er simpelthen slut. Men det er ikke altid, at folks forståelse lige bliver opdateret. Så derfor så kan man godt stadigvæk tro, at man i kommunerne som kommunalpolitiker har den knap at skrue på, og har den mulighed for at tage det ansvar. Men den er altså ligesom faldet ud af ligningen. Så på den måde, altså man kan godt sige, at hvis man ligesom både begrænser udgifterne og indtægterne, så har man også gjort det godt, ikke? Jo. Altså, man kunne godt tro, hvis man bare begrænser udgifterne, så ville det ligesom være nok. Men altså, så der er ligesom både håndjern. Der er incitamenter til begge dele, faktisk. Der er både håndjern og kabelstrips. Og jeg synes, det her er så fascinerende, fordi der er nogle af jer her, der også godt kan huske, da finanskrisen startede. Og det er jo lidt det der med en sommerfuglevinge langt væk, som bare har konsekvenser på tværs af kloden, ikke? Så der er nogen med nogle dårlige lån et eller andet sted i USA, som får hele banksystemet til at kollapse, og så ændrer hele den økonomiske tænkning, der styrer vores samfund, så selvfølgelig ikke alene på grund af det, men alligevel. Og det, der så også sker her, Lene, det er, at det også påvirker det, som du forsker i, nemlig adfærden hos dem, der sidder i kommunerne og jo gennem budgetter skal lave politik, skal udøve magt. Hvordan påvirker det deres adfærd? Ja, det indskrænker jo den lokale autonomi, den plads, de har at lave beslutninger på. Og det er lidt som du siger, at der er en sommerfuglevinge, og så beslutter man noget. Og det er jo et fornuftigt hensyn at prøve at styre økonomien og have styr på de offentlige udgifter. Det er jo et udmærket hensyn at tage.
Men man sætter det måske i værk på nogle måder, som har nogle utilsigtede konsekvenser ude i kommunerne, i den måde, det indrammer kommunestyret på. Og et af de steder, hvor det har nogle konsekvenser, det er, at det er sådan et ret teknisk system, man ruller op. Ikke? Altså, inden man ligesom har sagt anlægsloft, serviceramme, skattesanktionsmekanisme, kollektive sanktioner, så vil de fleste borgere ligesom sidde sådan, nå ja, hvad sagde du først? Ikke? Og det betyder, at det kan godt være ret vanskeligt for lokalpolitikerne at kommunikere omkring det til borgerne, til vælgerne. Altså, hvordan gør man det? Du kan ikke få dit vejbump ude på vejen, fordi der er noget, der hedder et anlægsloft-agtigt. Ja, og derudover så kan man have en oplevelse af, at der er nogle kommuner, de har masser af penge i kommunekassen, men de må ikke bruge dem, fordi der er de her lofter. Og så kan man ligesom se som skatteborger, nu har jeg betalt en masse penge, og der er en masse penge i kommunekassen, og der er den her skolevej, hvor mine børn kører, og der er ikke nogen cykelsti. Kunne vi måske lige bygge en cykelsti? Og så kan kommunalpolitikerne sige, altså har du ikke hørt om anlægsloftet, ikke? Altså det er bare ikke særlig attraktivt for en politiker at stå i den situation. Og hvis man ligesom begynder at sige, anlægsloft, serviceramme, prioritering på tværs, så kan det godt ske, at vælgerne måske får en oplevelse af, at man frelægger sig ansvaret lidt. Eller. Og ligger der lidt i det, du beskriver her, at man også lidt her må få mere magt, hvis man er insider, eller hvis man for eksempel er embedsmand, tænker jeg. Altså, der må være nogen, der får mere magt, når noget bliver mere indviklet på en eller anden måde. Ja, det vil det jo være med. Altså, man kan tale om det som en informationsasymmetri. Altså, hvis der er nogen, der har meget mere information end andre, så ved vi godt her på Det Kongelige Bibliotek, at viden er magt. Ja. Så hvis man har meget information om, hvordan ting foregår, så har man også en viden, og i den viden ligger der også en mulighed for at gøre nogle ting og forstå systemerne, som man ikke kan spille ind i, hvis man ikke rigtig forstår det. Og det er sådan faktisk meget magisk at se det på Kattegat-kurserne, hvor folk ligesom har første klasse i anlægsloftet. Ikke? Jo, fordi for lige at minde os selv om, hvor vildt det egentlig er det her, så er det jo folk med daytime jobs, mange af dem, ikke? Altså folk med et almindeligt arbejde, som skal være deltidspolitikere og er blevet valgt til det, og så kommer de ind i denne her virkelighed. Yeah. Og du har så været ude og se dem træde ind i denne her verden på en eller anden måde. Og hvad ser du der? Ja, altså, det er sådan lidt sådan hands-on normdannelse. Altså, og alle ved ligesom, hvor svært det er at skabe normer. Ikke? Alle, der har arbejdet lidt med børneopdragelse, de ved, at der er nogle ting, de skal siges mange gange. Og der synes jeg, det er bare super fascinerende at se, hvordan sådan nogle normer omkring demokrati bliver skabt. Altså, fordi det her system, det er en humlebi. Og hvordan denne humlebi bringes til at flyve, det gør det gennem et kæmpestort arbejde, som bliver lavet ude i organisationerne, hvor man lærer folk at arbejde sammen, ikke? Og hvor man forklarer folk, hvorfor er det, vi gør det her. Altså, når vi gør det her, så gør vi det af hensyn til makroøkonomien. Og fordi at begrunder ligesom de her ting, og så prøver at sige, men så sker der måske lidt sådan en spaltning i det, hvor man kan sige, så betyder det også, at der opstår lidt et nyt politikområde, som er sådan et ret teknokratisk politikområde, som handler om at påvirke anlægsloftet, og påvirke servicerammerne, påvirke kommuneøkonomiaftalerne, spille ind i det, og sammensætte kommunens budget på en måde, så man manøvrerer rigtigt i forhold til de her begrænsninger. Så det bliver ligesom også et sted, hvor det suger noget af energien ud af det lokalpolitiske, altså hvor man plejede måske at have nogle dagsordner, der handlede mere om skoler og daginstitutioner og sådan noget, så kommer økonomi og budget og sådan noget til at fylde mere i dagsordenspunkterne i kommunalbestyrelserne. Så på den måde sker der en forskydning i, hvad er det overhovedet, man taler om. Og det er jo næsten som om, man forestiller sig, at der er nogen, der lærer at spille et spil, som var et lidt andet spil, end det de måske troede, de skulle ind og spille. Og det kan jo være fint nok, men man kan heller ikke lade være med at tænke,
at der ligesom for os andre, der render rundt i en overvældende, kompliceret verden og prøver nogenlunde at agere i den og gøre det så godt vi kan, også må opstå oplevelser af overvældethed eller fremmedgjorthed, som også er et begreb, du arbejder med for dem, der står i det. Gør der det? For nogen, tror jeg. Altså for nogen. Så det er langt fra alle lokalpolitikere, der går meget tæt på det her. Og der er flere ting, der kan gøre, at man ligesom vender sig lidt fra det, og vender sig lidt fra det politisk. Det går enormt stærkt. Den gennemsnitlige kommunalpolitiker arbejder 20 timer om ugen, når vi spørger. Det er ved siden af, at man egentlig er lægmand, så man også har et andet arbejde. Så der er altså mange møder, man skal brænde for det, så det er meget tidskrævende. Der er nogle af de her møder, som også er ret tekniske på den her måde. Man tager ansvar for ret meget. Altså, hvis man tænker på sagen med Odsherred Forsyning, hvor der pludselig er et budget, der er overskredet med 1 milliard i en ret lille kommune, ikke? Jamen, så er det også noget, hvor der er et ansvar, som man har som kommunalbestyrelsesmedlem. Så det kan godt være alle de der ting, stort ansvar, hvor meget kan man egentlig manøvrere her. Så på den måde er det er ikke alle, der går i lag med det på samme måde, og det er jo langt fra alle, der stiller op til det. Og det er det er meget, meget tydeligt, at hvis man kommer lidt uden for de store byer, så er det faktisk ret nemt at blive stillet op til en kommunalbestyrelse. Og det er jo også udtryk for, at der er en hel del, der føler sig fremmedgjort for at bruge deres tid på den måde. Men så kan man måske også stille dig det omvendte spørgsmål, som er, hvorfor gør de det så? Altså, hvorfor er det så meningsfuldt alligevel? Ja, hvorfor gør folk det? Nogen ser det jo lidt som en borgerpligt, men der ligger også nogle demokratiske sådan, værdier omkring det nogle gange. Altså, der var en fyr, han fortalte sådan om, nu hans far havde sagt til ham, ved du hvad, Søren, nu må du stille dig til rådighed. Og det er ligesom sådan det der med, at nu har de siddet og snakket længe nok ved køkkenbordet, og nu har han hørt længe nok på sin svigersøn, og så siger han, ved du hvad, Søren, så må du ind og sige det inde i kommunen. Altså, ikke? Og det er jo sådan, altså, så må du stille dig til rådighed. Og det er den der norm, som en hel del politikere ligesom vil sige, at det er sådan, at det var det. Så sagde deres mor det til dem, eller sådan noget, ikke? Og så stillede de op. Så det er jo en demokratisk norm. Hvor meget kan du brokke dig, før du tager ansvar? Og har de så også oplevelser af, at de ikke kun bliver fremmedgjort, eller møder du noget af det her, hvor de så også kan se, at den mening opstår? Ja, altså der er de her steder, hvor man har det her samfund, der foregår i et meget højt tempo, og folk er i nogle situationer, hvor man kommer ud for ting, som man ikke nødvendigvis kan kontrollere. Altså jeg kan nævne et eksempel med en dame, jeg mødte, og hun havde sådan været leder i det private erhvervsliv. Og så var virksomheden flyttet til Tyskland. Så havde hun mistet sit job. Og så var hun sådan ligesom, rimelig meget drive. Så hun begyndte sådan at drikke kaffe med nogen. Og så kom hun ind og drak kaffe med folk, og det førte til flere kaffesamtaler, og så skulle hun også drikke kaffe med den, og der var sådan en knopskydning af kaffesamtaler, og det eneste, der ikke kom ud af det var et job, men der kom flere og flere kaffesamtaler. Og så på et tidspunkt, så sagde hun, der følte hun simpelthen sådan, ligesom sådan et behov for at tage kontrollen. Og så bestemte hun sig for at stille op. Og det gjorde hun i slutningen af august sidste år, og kommunalvalget er i november. Listerne var lavet. Altså, så hun fik pladsen sådan nederst på listen, og hun skulle også lige først tænke over, hvad var det for et parti? Altså hun egentlig. Men meldte sig ind i partiet og kom på listen og sådan noget. Og førte valgkamp. Førte en enormt sådan gennemtænkt valgkamp, hvor hun siger, okay, de andre på listen, de er i byerne, men jeg er ude i landsbyerne, fordi jeg bor også i en landsby. Og så begyndte hun sådan at tage dem landsby for landsby og banke på dørene, og så brugte hun den samme teknik som ved kaffesamtalerne. Så i stedet for ligesom at sige, nu skal jeg fortælle dig, så sagde hun, fortæl mig, hvad synes du? Altså, hvad er det din virksomhed herinde i parcelhuset har brug for?
Og på den måde var der ligesom en masse, der forklarede, det tænkte de lidt over, det havde de måske ikke lige tænkt over, men så kom det sådan lidt frem, og det viste sig, at de her folk inde i landsbyen, de ville egentlig nogle andre ting, end dem nede ved vandet, som synes at kystsikring, det var det vigtige i kommunen. Så var ligesom de her meget velorganiserede mennesker, der havde nogle kystsikringsting, men længere herinde i landsbyen, der var det egentlig nok noget med cykelstier og skoler og de ældre. Og hele det der, det ændrede sådan set hendes syn på, de stille stemmer i kommunen, hvad det var, der var vigtigt for folk. Hvis de ikke var hjemme, så skrev hun lige sådan en seddel og lagde den i postkassen, men så var hun også fra marketing, så hun postede det også på Facebook. Og så kom hun tilbage og sagde, vi tænkte, du ville komme tilbage. Så hun fik et godt valg, og altså, hvor hun stillede op i august, så i januar, der havde hun 2 udvalgsformandsposter. Og stod jo egentlig med ret meget ansvar især, men selvfølgelig også magt. Og det er jo det, der er fascinerende, fordi du spurgte om det med forvaltningen, ikke? Fordi man har helt sikkert den her informationsasymmetri, hvor forvaltningen er super stærk, men det er bare sådan, at kommunalbestyrelsen kan fyre dem. Okay. Ja. Og det gør de. Så der er ret mange kommunaldirektører, der mister jobbet. Og det er måske bare sådan, vi vil gerne have en lidt anden profil, vi vil gerne have en anden stil. Så det er sådan en hard fact grund til, at kommunaldirektørerne, de er meget bevidste om, at de også arbejder for en bestyrelse. Og så har de en masse fordele, som bestyrelsen ikke har. Meget høje uddannelser, livslange karriereforløb, super dygtige mennesker. Men de har faktisk også sådan en norm om, hvad demokratiet er. Så det er derude, man ligesom arbejder på at udvikle de her normer, der er omkring demokratiet, som får humlebien til at flyve. Jeg kunne også helt vildt godt tænke mig at du fortalte en anden historie. Du også fortalte mig om en anden, der stillede op, som du havde mødt, som også... det er en helt anden rute, han har, men der er noget med en energi og noget med at sætte sig i bevægelse. Det er ham, der var tidligere dørmand. Ja. Det er på sin vis en anden livsbane. Men det er en fyr, han er dørmand. Og han er kæmpestor. Altså virkelig, virkelig stor mand. Man skal sådan lige, når man står så sådan en kæmpestor mand. Og han har simpelthen bare været vant til at arbejde fysisk hele sit liv. Altså virkelig hårdt fysisk arbejde. Og ved siden af et fuldtidsjob, så har han så også haft fredag og lørdag på et diskotek. Han har nogle rygproblemer, han bliver oprindeligt kasseret til militæret. Og på et tidspunkt bliver han så opereret for en diskusprolaps. Og så er han så sygemeldt i 5 måneder. Og så kommer han tilbage på arbejde på diskoteket, og så opstår der det her slagsmål ude på gaden, og der er en, der får slået tænderne ud, og det har egentlig ikke noget med diskoteket at gøre, men han siger, kom lige ind her, og så låner han ham hans mobiltelefon. Og så han kan ringe til politiet, ham her. Og så vender han sådan lige ryggen til, og så siger han til mig, at det skal man ikke gøre sådan, dørmand. Skal ikke vende ryggen til. Og ham her, han giver ham så et flyvespark i ryggen, mens han så råber, perker, perker, perker. Og så får hans ryg det ikke bedre. Og på den måde, så mister han simpelthen sin arbejdsevne. Så han er også ude i det her, hvor der er noget, han kan ikke rigtig, der er noget, der ikke kan kontrolleres i det her liv. Altså, han bliver ramt af nogle ting. Men så kender han en i politik, fordi han er nemlig dørmand. Og han har været dørmand ved alle festerne i den politiske ungdomsorganisation. Så han kender nogle politikere, og bagefter var han også dørmand ved gymnasiefesterne. Så han kender dem ret godt, og det er en sød fyr, ham her, så han spørger dørmanden, om han vil med på listen, om han vil stå på listen. Og det bliver han egentlig sådan, ja, det vil han godt. Altså han vil godt stille op på det her. Og melder sig ind i partiet og bliver valgt, og får ret mange stemmer fra
forskellige grupper, fordi han kender kender alle alle. mulige. Han kender afghanerne, han kender tyrkerne, han kender iranerne, han kender danskerne, han kender mange forskellige. Så han får jo selv som første opstillet, kan han egentlig bidrage med ret mange stemmer. Og det er han bare super stolt af, at han virkelig kan sidde der og arbejde for at gøre noget for de her, for byen, for hele byen, og ikke kun for dem, der har stemt på ham. Han ikke tænker meget ned i udvalgene på, hvad er egentlig godt for byen. Men så gør han også rigtig meget for at få unge mennesker til at engagere sig i politik. Ja. Og det her, de her historier, er det, du tænker på som historier om resonans? Ja. Og hvad mener du med det? Ja, og hvad er resonans? Resonans er et begreb, der kommer fra en tysk sociolog, der hedder Hartmut Rosa. Og inden for sådan sociologi, der har man et begreb, der handler om fremmedgørelse. Det går helt tilbage fra Marx. Altså det handler om, at når man begynder at producere tingene på en anden måde, og så synes man, at der, hvor man før ligesom lavede hele skoen selv, så laver man nu kun snørebåndet eller sålen eller et eller andet, så man bliver fremmedgjort for sit arbejde. Og det er en lang sådan diskussion om, hvad det her er. Og der er Hartmut Rosa, sådan en 4. generations Frankfurter-skole, og han tager sit take på det og siger, nu er vi så i det her meget accelererede samfund, hvor det hele går meget stærkt, og hvor verden nogle gange bliver stum for os. Og så har han det her begreb, der handler om det kontrollerbare, eller det handelskontrollerbare. Han siger, jamen, der er også andet end fremmedgørelse. Der er også oplevelser af resonans, hvor man mærker, at verden svarer tilbage. Man kan ikke kontrollere det. Man kan ikke ligesom sige, det er den her situation, hvor vi skruer på 3 knapper, og så oplever vi resonans. Men der er de her situationer, hvor man alligevel svinger tilbage, og verden svarer en. Og det eksempler på det er det her med, at de her mennesker, de er ligesom i en situation, hvor det er ikke helt det. De griber fat i politik som noget, de kan ikke helt styre det, man ved jo ikke, om man bliver valgt, men man kan alligevel stemple ind og stille sig til rådighed. Og så svarer det tilbage. De bliver valgt. Og hende, der banker på døre, hun banker på dørene, og verden svarer tilbage, og hun ændrer sit syn på, hvad de stille stemmer vil. Og det ændrer også hendes syn på kommunen, altså, og på folkene i kommunen. Så der er både sådan en, hun bliver påvirket, hun svarer tilbage, det ændrer hendes syn på det, det ændrer relationerne til de mennesker, hun snakker med. Hun er ligesom ude i det fysiske rum, og hun ændrer også sit syn på målet i forhold til, hvad er det for en politik, der skal være i kommunen. Og det er sådan en øjeblik af resonans, som også opstår i lokalpolitik. Også ind i det her system, hvor der er kommet sådan en kæmpe teknokratisk lag. Ja, for det er jo det, der så, altså det er jo nogle ret smukke demokratiske historier, dem du fortæller her. Men kan de også have sådan nogle oplevelser, når de så kommer ind og skal arbejde med anlægslofter og bedrevidende embedsmænd og tekniske udfordringer? Ja, altså når man ser på, om folk stiller op igen og er villige til at stille op igen, og det har vi målt i surveys siden 2009, altså både 9, 13, 17, 21 og 25, så kan vi se, at der er ret mange, der bare stiller op igen. Så dem, der først stiller op, de er sådan set tit villige til at tage en tur mere. Så det går folk lidt i blodet, når de er derinde. Men der er helt sikkert alt for få, der er med til at stille nogen op. Og der er også rigtig mange steder, især i mindre kommuner, hvor at der kan være problemer med at få fyldt listen. Det sjove eksempel for tiden, det er selvfølgelig Danmarksdemokraterne på Lolland. Hvor der var 4, der stillede op, men der blev valgt 5. Okay. Så er man nødt til at give mandatet til nogle andre. Okay. Der var ikke nok. Men det du siger, det er, at de 4 der, det er ikke så usandsynligt, at de også stiller op igen næste gang. Og der ligger også i det, at det tænker du, det ville de ikke gøre, hvis det havde været en lang fremmedgjort proces. Ja, lige derfra. præcis. Lige præcis. Okay.
Jeg synes, Lene, at du beskriver nogle faktisk ret store forandringer, og lidt måske oversete også forandringer i vores land i forhold til, at kommunalpolitik er jo virkelighedens politik. Altså det er den, der er uden for min dør. Og jeg synes, du beskriver nogle store forandringer på de 20 år, der er gået mellem magtudredninger. Jeg ved godt, man ikke må bede forskere eller nogen om at spå, vel? Men kan du sige noget om, hvad er det for en test, vores lokalpolitik skal bestå, hvis den mening eller den resonans skal blive ved med at være der, sådan at, og det går ud fra det, vi gerne vil have i vores demokrati, at de folkevalgte politikere faktisk har en mulighed for at være med til at forme det samfund, de bliver valgt for at forme. Hvad skal man holde øje med? Jamen det er det her med gearingen mellem beslutninger og ansvar. Altså så hvis man kigger på, hvad er det, der er sket med det? Altså hvis man skal have et demokrati til at fungere, så er det sådan, at i et massesamfund, så er det nødt til at være et repræsentativt demokrati. Vi kan simpelthen ikke alle sammen gå rundt nede på torvet, som om det her var i Athen. Vi er bare for mange mennesker. Vi er nødt til at stemme på nogen, der kan gå rundt inde i en eller anden organisation og tale på vores vegne. Vi er nødt til at stemme på nogen, der kan repræsentere os. Og der er vi nødt til at kunne stemme på nogen, som vi kan stille til ansvar. Så vi er nødt til at kunne vide noget om, hvad det er, de egentlig påvirker. Hvad de har ansvaret for. Hvad der er rimeligt at stille dem til ansvar for. Og det kræver, at beslutningsmotoren og ansvarsplaceringen er gearet, så det griber ind i hinanden. Og det er der, hvor man ved sidste magtudredning kunne ligesom se, at jamen, dem, der bestilte musikken, var måske også blevet til dem, der betalte musikken. Dem, der bestilte varerne, skolerne, plejehjemmene, det var også dem, der skulle fabrikere dem. Altså, så der var det var tættere på hinanden. Men nu er der sket de her forskydninger, og dem, der bestemmer rammerne, og dem, der bestemmer udgiftslofterne, og dem, der bestemmer også de rettigheder, borgere har på beskæftigelsesområdet, det ydelsesniveauet, hvad man kan forvente af service på beskæftigelsesområdet, på det specialiserede socialområde, de sidder jo et andet sted end ude i den skarpe ende, hvor lokalpolitikerne står til ansvar. Og det ved vi jo alle sammen godt. Vi ved jo godt, at vi har et demokrati i 2 niveauer, men det er blevet meget vanskeligt ligesom at gennemskue, hvad der er besluttet hvor, og hvad beslutningsrummet er for kommunalpolitikerne. Og det ene, jeg tror, det er ligesom det, jeg vil sige, at der kan godt være sådan lidt, altså jeg tror, vi har sådan lidt demokratiske fantomsmerter, altså lidt ligesom om, hvis du får amputeret et ben, så har du de her smerter i benet, ikke? Og så står du ligesom ud af sengen uden benet. Og det, hvis man ligesom får skåret lidt ind i den her anlægsloftet og så videre, jamen så skal vi ligesom opdatere det. Vi skal ligesom forstå, at der er noget, der er anderledes, så vi ikke kan lade som om, at vi har et ben, vi ikke har. Altså vi er nødt til at opdatere vores forståelse af, hvad er beslutningsrummet i kommunerne, så vi ikke kommer til at stille lokalpolitikerne til ansvar for ting, som de egentlig ikke beslutter. Men inde i det her meget tekniske system, altså der kan det jo være ret svært. Altså vi kommer jo aldrig dertil, at flertallet af borgere kan sige anlægsloft, uden at falde i søvn i hvert fald. Jeg skal prøve kor. Anlægsloft. Og du sagde noget lige før vi gik ind, som faktisk, apropos det tænkte jeg bare kunne være meget sjovt lige med, måske også var noget, der forvarslede, eller kunne være noget i kommunalpolitik, som landspolitik kunne drage ved lære af i forhold til det, som er det her med, altså også specifikt til det her valg, det her med, og derfor også kunne finde ud af at arbejde sammen, som man skal, når man kommer med alle sine uenigheder og bliver arbejdsgiver. Ja. Og hvad er det, de øver sig i på de der Kattegat-kurser? Ja, altså der er altså virkelig sådan noget, hvor altså forestil jer, at de her mennesker er virkelig uenige. Og det, man lærer dem, det er, at der er 3 ting, der betyder noget, og det er relationer og relationer og relationer. Altså, så hvis man vil have noget igennem i sådan en organisation, så handler det om at have nogle relationer. Alt det her, det er ligesom gentagende spil. Så hvis man
hvis man svigter nogen, dolker nogen i ryggen, så næste gang man har noget, man gerne vil, hvor de måske egentlig ikke lige synes, det var en blomst, der havde vokset i deres baghave, ja, så har man egentlig ikke så meget andet at få dem med på, end på nogle relationer. Altså, at de måske synes, man er en okay type, og de godt vil være med på det. Så det er sådan en af de der ting, det handler om. Relationer. Lad være at opføre sig på en måde, så du brænder så dem man af. ikke kan komme tilbage igen. Ja. Det er en ting. Den anden ting, man gør meget for at diskutere meget, det er det her som lidt provokerende citat, som handler om, at man ikke kan være i opposition til kommunen. Og det er Ulla Kjær, der ligesom siger det på som alle Kattegat-kurser i en video. Du kan ikke være i opposition til kommunen. De her folk, de er jo blevet valgt på at være kritiske over for det, kommunen leverer. Så kommer de ind, og så ser de den her video, hvor du kan ikke være i opposition til kommunen. Hvad betyder det? Og der er nogle af dem, der er med i konstitueringen, men der er også nogle, de er i opposition. Altså, så hvad vil det sige? Og det er sådan et udgangspunkt, jamen altså, det betyder, at lige pludselig så står du faktisk i spidsen for kommunen som en samlet kommunalbestyrelse. Og det betyder, at man er arbejdsgiver for rigtig, rigtig mange mennesker. Så hvis man går og kritiserer folk på sådan en hurtig måde, så er der nok nogle medarbejdere, der ikke synes, det er super interessant at blive kritiseret på den måde, hvis det ikke er rigtigt, ikke? Jo. Og selvfølgelig kan man som politiker kritisere leverancen af velfærd. Det er jo også ens arbejde. Men der er i hvert fald en eller anden balance, hvor man ligesom skal forstå, at hvis man selv har ansvaret for den serviceproduktion, så skal man også finde ud af, hvordan man håndterer det. Så hele det der med, hvordan man kan være i opposition, det er også en ting. Her til sidst. Man kan også, du kigger efter resonans, men man kan også godt være bekymret for, om det kan blive for fremmedgjort, eller det kan blive for overvældende derude, at man ikke fremover får nok oplevelser af den der resonans. Er du bekymret for det, når du ser på de danske kommuner? Ja, altså det, jeg synes, at der er for få, der er med til at stille folk op. Altså, der er kommuner, hvor du altså virkelig kan komme ind meget, meget hurtigt med meget, meget få stemmer. Og det synes jeg er meget bekymrende. Altså, og det er jo også et sted, hvor det lidt er sådan, vi alle sammen er. Altså, hvis man ser på partimedlemskabet, så er der omkring 2%, der er medlemmer af partierne. Og det er ikke ligesom en ny historie, men det betyder bare, at der er meget få, der er inde i det her arbejde med at sige, hvem skal kandidaterne være, og ret få, der på den måde er villige til at stille op. Det er ikke en ny ting. Altså, ved sidste magtudredning var der 7%, der var medlem af et politisk parti. Det er jo heller ikke tårnhøjt, vel? Hvis tilbage til 60'erne før, der var virkelig mange. Men så kan man sige, hvad er det så? Den der kanal mellem befolkningen og beslutningstagerne, som partierne har været, den er tørret ud. Og det spørgsmålet er så, hvad er det så, der får humlebien til at flyve videre? Og det er der jo så forskellige teorier om, ikke? Men hvordan er det så, man stiller politikeren til ansvar, når man ikke gør det i den her kanal? Min kollega Christoffer Gren, han vil sige, jamen det har været, fordi vi har haft en blokpolitik, så man har kunne bevæge sig hen over blokken. Altså, så hvis man havde en rød regering og var lidt utilfreds med den, så kunne man vælge en blå regering, og så ville de ligesom blive stillet til ansvar. Men nu har vi også ligesom nogle regeringer hen over midten. Vi har også nogle store ideologier, der er forsvundet. I virkeligheden, så selvom vi har mange flere partier, så er vi ret enige. Ikke? Og det er sådan ligesom en dynamik bag det. Altså og på den måde, der kommer den her humlebi ligesom ud for nogle forskellige ting. Og nu står den ligesom på det sted, vi er i dag. Og det er der, hvor man siger, jamen altså, hvis teknologien ændrer sig, så ændrer styreformen sig også. Og nu skal jeg så lige love for, at teknologien ændrer sig. Og hvordan er det, den her humlebi skal flyve videre, når vi ser alle de steder, hvor teknologien kommer til at spille ind på demokratiet, ikke? Og samtidig så ser du også, fortalte du mig faktisk, når du sådan
løfter blikket lidt ud over Europa, en stor styrke i de danske kommuner. Ja, altså helt sikkert. Ja. Altså der er mange styrker i de danske kommuner, og man kan jo meget, meget hurtigt udråbe demokratiets krise. Vi ser også bare lande, hvor det rigtig hurtigt holder op med at være demokratier, altså USA. Og det er selvfølgelig også en rigtig god grund til at lave en magtudredning og til at sige, jamen vi er nødt til at tale mere om, hvad et demokrati er. Altså hvis vi skal kunne bevare demokratiet, så er det tankevækkende, at demokratiet bliver nedlagt i demokratiets navn. Altså så demokratier er mere end at stemme. Demokratier er mere end at du har stemt på en præsident. Der er også andre ting, der skal til. Og der skal for eksempel også være en fri presse, hvilket kan være vanskeligt, når vi har nogle tech-platforme, der stjæler vores opmærksomhed på en anden måde, end de traditionelle nyhedsmedier har gjort. Det er også vigtigt, at der er en magtdeling. Altså så en mand ikke kan løbe med det hele. Og der synes jeg faktisk, at der er en underfortalt historie om det kommunale selvstyre. Fordi det er 500 milliarder om året, der ligger i kommunerne. Det er 40% af den offentlige økonomi. Og der er nogle ressourcer i det, hvor de også kan udfordre staten i forhold til, hvordan tingene fungerer, og give et modspil. Og det er det, der er den anden store udfordring, det er, at gruppeniveauet forsvinder. Når vi ikke har partierne længere, når vi ikke har fagforeningerne, altså det der pluralistiske samfund med forskellige grupper, der kan på aggregeret niveau diskutere med hinanden, og samtidig have et bagland i befolkningerne, det bliver skævt på en anden måde. Så alle de steder, hvor vi har magtdeling, der synes jeg, at det er værd at holde øje med og sætte pris på. Sæt pris på, tænker jeg, er et godt sted at stoppe. Lene Holm Pedersen, mange tak for at være med her i Verden Forsøgt Forklaret. Selv tak, Lotte. Giv hende en hånd. Du har lyttet til Verden Forsøgt Forklaret. En udsendelse fra Københavns Universitet, udviklet med støtte fra Novo Nordisk Fonden.